Ja, hallo YouTube, det er Erik GB her. Og jeg har tænkt mig at starte på en Terraria solo. Og ja, det bliver som en lille let's play ved siden af den anden, jeg har kørende med Karl G. Og lad os bare komme i gang. Som I kan se, er jeg spawnet et world. Og der står en mand der. Jeg ved ikke helt, hvad han kan, men finder vi nok ud af senere. Først skal vi lige hugge noget wood, vi skal bygge et hus. Bare bygge det her. Der er krukker, vi skal have krukker, kun krukker, vi skal have krukker. Og vi fik en torch ud af det. Der ligger en chest. Rash climbing claws. Nå, fanden, ups. De skal ud. Tager bare lorter. Ja, så det bliver... Altså det her, det er bare min solo. Der inviterer jeg ikke andre med. Der bliver det kun mig. Men i de andre, der bliver det med vennerne. Okay. Så vi skal have et sted, vi kan bygge. Eller et sted, vi kan bo. Og det går herover. Lige på at gå lidt længere. Jo, her er der meget godt sted. Lad os bygge her. Jeg kan fjerne det der lart. Væk med lart. Vi kan lige have det her pæs. Så måske jeg tænker mig at bygge sådan et tårn måske. Så først skal vi lige bygge gulv faktisk. Godt, det kan godt være, der ikke sker så meget i første episode. Men ja. Så det, ja. Jeg kommer til at lave flere episoder. Så bare rolig. Der kommer flere. Så nu skal vi lige prøve at se. Jeg skal lidt kortere. Sådan der. Lige her op her. Bum. Prøv at lagt den der slime der. Og så går vi op. Op. Der er lige workbench. Nogle wooden platform. Så skal vi lige gøre. Jeg prøver at fjerne det her. Bum. Det skal være meget højt. Rigtig højt tårn. Prøv lige at bygge op her. Bum. Vi skal finde ud af at have noget mere wood. Vi er low on wood. Vi skal have wood. Du. Så vi går lige ud og tager noget wood igen for sat. Det gør vi da bare lige. Og der er det der menneske. Der er en person derovre. En NPC. Det er meget fedt. Der er højtræ deroppe. Der skal vi op. Bygge. Op. Hop lige herop. Hugger det her shit. Går vi lige videre. Hugger det her lort. Kæft, det er egentlig meget wood, man får ud af sådan høje træer. Sgu da pænt fedt. Så det er nok. Skulle jeg blive... jeg har stadig lidt tid, inden det bliver mørkt. Så
vi skal lige hen til vores tower. Jeg skal lige lave en indgang. Så får jeg det her ned. Så laver vi lige 2 døre. En her. Og en her. Jeg skal lige hugge den dør væk. Bum, bum. Bum. Og her bare 2 torches. Så vi fortsætter bare op. Op, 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 op. Det er irriterende at blive med at sætte noget på hinanden. I hugger det her. Bum, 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 bum. En gang op, så er vi nok. Jeg skal lige nå nogle flere. Ja, jeg vil have nogle flere. Sådan der. Og skal bare bygge op. Op, op. Kan jeg lave sådan nogle rum, kisterum, rum hvor jeg kan smelte forskellige rum. Prøv lige at lave lige. Deroppe skal der være NPC's. Så her kan vi lige lave kisterum. Så vi lige gør sådan her. Bum, bum, bum. Bygger vi lige her og her. Jeg skal fjerne det der træ der. Jeg vil ikke tage fall damage, så derfor går jeg bare hele vejen ud, tror jeg. Jeg slime, det gider gå væk. Væk med dig. Hugger vi det her træ. Hugger. Hvad fanden? Er det Bigfoot? Ej, jeg skal nå det! Jeg når det ikke! Nej, jeg når det ikke. Jo, jeg når det. Dø. Face monster. Det er fandme noget nyt. Nå, der er så også kommet fiskestang. Fiske nu i det her spil. Fandt det var. Fuck, den skader. Ej. Vertebrae. I don't know what the fuck that is, but I'm just gonna take it anyway. Skub. Ej, for helvede, så vil jeg en fail. Jeg har lavet en fail. Ikke jeg. Jeg har ikke lavet noget. Ja, det må bare være sådan der. Fuck det. Fuck that. Så det vi gør, at vi tager en til workbench. Sætter vi den der. Der vi lige en dør. Ej, fuck. Der. Så tror jeg kisten med mig. Irriterende. Der er lidt sort. Shotty sort, det ser lort ud. Massive. Så massive. Så vi skal faktisk ned hen og sten. Den måde for sten er, at vi hugger laver en tunnel sådan her. Hugger vi os bare direkte ned. Lige meget. Bare hele vejen ned. Der er vi også lidt campfire, fordi det skulle måske det giver ekstra liv. Jeg får noget af. Så vi sætter det. Der er en platform til det her. Boop. Det var sgu da fandme ikke skrevet til mig. Og
Så bare lige, vi kan... Jeg skal bare slutte den af her. Fordi jeg glemte i timeren for helvede. Så jeg tror, jeg slutter den af her. Subscribe, det bliver rigtig fedt. Så giver det mig inspiration til at lave flere videoer. Med nye spil og sådan noget. Så, ha' det godt. Pas dig selv. Vær fandme ikke for dig. Ses!